Skal jeg gå i gang, Sofia? Jeg har blevet med fredagslæg med min mor, og så det her, dem her, der har fredagslægget op. Det er rigtigt, og husk at kigge ind i kameraet, det er flot, Sofia. Hvorfor fjoller de sådan i dag? Jeg glæder mig også til at se mit fredagslæg. Jo, jeg har også købt noget til far, Sofia. Ja. Og hvad er det der? Du skal ikke sige det. Nej, du må ikke sige det, jeg vil se. Jeg viser dem, Malle. Hvad laver du? Jeg har oprørt mig med min daddy. Åh, det er din daddy, Malle. Hvorfor vil du ikke med at opleve en fredagslæg? Okay, nå, men der er sådan en gaveskål til at være, eller hvad det hedder, ikke? Ved du hvad? Først, ja, hvad vil du sige? Da jeg lavede mit kalle, så var det, I kom hjem, lige når mig og Karla slagte slutte. Nå, det var super. Nå, men Sofia og jeg har jo blandet, eller Sofia har blandet, så der er altså lidt forskel på slikposerne. Fordi ja. Sofia fik lov at putte i, og jeg købte en lille blomst til mig selv og væse papir til dig, Thomas. Okay, du pudser dig meget næs, når du får kølet. Nå, nu skal jeg se. Denne her er så den mindste pose, for den koster 28 kroner, ikke? Så har Malle så først, hvis du vil det. Denne her koster 30, så der er lidt mere denne her. Og Sofia siger altid, at Malle får det bedste. Hun er ikke sød. Selvom far og mor også siger, at du skal tænke på dig selv, Sofia, ikke? Nu skal du se, Malle. Det er Sofia, der er blandet nu. Wow. Nej. Så skal du lige... Og nu skal du se, hvad Sofia har fået. Men nogle ting, en ting, flere ting. Altså den ene ting, end den anden ting. Så altså, det må I selv lige finde ud af. Wow. Thomas, du må stjæle børnenes slik, du får. Du får. Man må ikke slå, vel, Malle? Ja. Det er bare de der karameller, det er så flot. Men hvad vil du have? Nå, må du selv det er den største. Nå, hvor er hun sød. Okay. Om Sofia tænker altid på Malle. Ja, hun må godt smage. Så tager jeg det. Ej, hun tager dit yndlings, Thomas. Åh, jeg græder. Nej, jeg har købt til far. Nu skal jeg se, hvad far får. Nu skal jeg se, hvad far får. Han får en nougat-trekantkage. Og du får mere. Og de lyserøde studenter bor til Malle og Fia. Og du får mere, far. Ja. Og så får du denne her. Wow. Marabu med dej. Det er dejligt, hvor lækkert. Og du får denne her. Holly. Ej, den elsker jeg. Når det er fredag, skal vi jo hygge os. Du elsker nougat. Jeg elsker Holly bare. Er det ikke bare lækkert? Måske er det derfor, der er hvid nougat i sådan en her. Ja, det er derfor, du er vild med Holly bare. Det var faktisk Sofia, der sagde, skal far ikke have dem her, eller skal ikke have dem her? Sofia tænker altid på alle andre. Det var sødt. Hvor gammel det er? Fordi hun har et godt hjerte. Fordi jeg har opdraget hende godt. Ligesom jeg opdrager dig godt. Så jeg kan faktisk takke jeres mor for, at I er sådan nogle skønne unger. Og far. Ej, og far, ja. Nej, det er din mor, far. Hvad siger du? Det er din mor, far, der er gjort. Ja, det er så, for jeg så. Ja. Nå, nu skal jeg se. Vi købte også en Cola Zero til i aften. Ja, vi skal jo hygge os. Ja. Og se lige med alle, hvad Sofia fandt. Ej, var der flere tilbage? Ja. Jeg tror, det var udsolgt. Og der er to tilbage. Sofia fandt to forskellige steder i brugsen, hvor hun lagde dem sammen til næste gang. Så satte jeg op, så kan I åbne dem. Ja, så kan vi lige optage, hvad jeg åbner dem. Jeg håber ikke, I får en, I har. Det har jeg fået. Malle håber. Nej, du håber, du fik kongen, Sofia? Ja, det blev ikke kongen. Nå. Den har jeg. Nå. Nå, måske kan jeg bytte. De kommer ind på, om Malle har den, tror jeg. Ja, det er den samme. Hej. Jeg har ikke fået den op før. Nå. Så kan de være tvillinger. Ja! Rolig, rolig, når I alt er stik i munden. Ja. Rolig, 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 rolig. Men prøv at høre her. Jeg synes ikke, vi skal spise mere slik. Fordi det er jo frokosttid. Det er kommet. Det er jo også fredagsslik, det er til Disney-sjov. Ja. Og jeg synes lige, at vi skal gemme noget til i aften, fordi vi skal faktisk til at have frokost. Jeg har tre, så kan vi have, du har fem. Skal jeg tage dem her? Ja.
Det er affaldet. Far får altid affaldet. Den skal ikke skraldespanden. Hvorfor skal nu? Nej, når du har fået råbrødsmad. Og jeg synes også, vi skal gemme slikket til senere. P-tærter, men prøv at se, der var lidt forskel, da hun blandede med alle. Nogle får rigtig mange tykker mere. Nogle får rigtig mange tykker mere, ikke? Og nogle får ikke så mange tykker mere. Det gør jeg. Ja, men var det ikke sødt, Sofia? Mm. Hun tænker altid på dig, Malle. Hvad leger du med Carla imens? Du er... Kan du ikke lide det, du har i munden? Nå. Var det ikke en flødekaramel? Hvad skulle hun? Hun skulle spytte den ud. Hun kunne ikke lide den. Var det ikke en flødekaramel? Ja, det var det før i hvert fald. Det klarer hun lidt godt at kunne lide. Nå, men så er der nok nogen til mig. Sofia, hvad laver det? I skal lige sige farvel på videoen. I kan da ikke bare gå. I kan da ikke bare gå fra i det søde fans, hun lige at sige ordentligt farvel. Og far har sat din gynge op igen, hva'? Nogle gange kan man tage Sofias gynge af, og nogle gange kan man tage Sofias gynge på. Så nogle gange kommer nær på, ikke? Det er min. Hvad er det, skat? Nå, jeg tror, at nogen, jeg fandt, der er ryddet op. Der har Arit, ja? Og så har jeg en krone. Ej, hvor er det flotte. Jeg har den krone på en lille. Det er, fordi jeg har sorteret skænken, ikke, Malle? Sofia har også prøvet. Alle er vilde med Sofias gynge, hva? Jeg kan helt vildt højt. Det også. Glæder jeg til i aften, der kommer Disney Show. Nej, jeg skal vise dig, hvor du ikke skubber. Det er ikke, jeg var højt. Carla. Ja. Hvis ikke du rammer Carla. Carla, jeg flytter. Sofia, tegn væk. Så kan vi se. Det er jo højt, Mal. Skal jeg prøve at give dig en ordentlig højde? Så skal du lige passe på. Nej, du skal holde Carla, Sofia. Jamen, jeg vil med. Ej, så er jeg bange for, at den presser sammen. Nå, Sofia, så skal jeg også kan du. Ja, men vil du holde Carla imens? Hun løber, Sofia. Ej, nu er hun bagved dig. Sofia, du kan jo ikke fange hende. Carla. Jamen, det er fordi, Sofia kan ikke fange Carla. Hun tror, du vil lege. Hun tror, du vil lege, Sofia. Ja, hvad er det? Nå. Sofia. Jeg vil jo ikke gynge. Jeg vil jo bare kende til dig. Okay, så giver jeg Amalie en rigtig højde på gyngen. Og så er det dig bagefter, ikke, Fia? Ja. Okay. Er du klar, Malle? Ja. Jeg håber, altså, jeg håber, den kan holde til det op i loftet. Hold godt fast, og Sofia, flyt dig lidt, skat, ikke du får en hoved. Hold godt fast. Ui. Det er vildt sejt. Er det ikke sjovt? Jeg er for en brøjde. Kilder det? Wow, det er sådan, at jeg var lige ved ramstolen. Så er det Sofias tur. Det må godt være kort. Med. Er du klar, Sofia? Ja. Jeg er klar. Okay, så tager jeg dig. Hold godt fast. Hold godt fast. Og ui, nu kommer den højt op. Undskyld, Sofia. Er du okay? Undskyld, skat. Jeg slukker lige.